Morgen. Som I nok ved, er YouTube-kanalen ny. Derfor er min far ikke helt vant til at stå foran kameraet, så I må lige bære over med ham, hvis han er lidt akavet. Hvad er den første morgenmad? Havregryn. To gæsnipper. Og lige lidt under. Chiasæt. Og skidefugle. Afskallet hamfrø. Og så på skidefugle. Og cowrips. En skidefugle, cirka. En håndfuld frosne blåbær. Ja, man kan også bruge banan, eller hvad man nu synes. Tag det, siger du, hvad? Og så skal jeg bare lov at stå og trække i mindst 20 minutter. Yay! Så er det trykket. Trykket. Det er trukket i mindst 20 minutter. Man kan også, hvis man nu er lidt smart, så kan man lave det dagen før, inden man går i seng. Så smart var jeg bare. Og hvis det bliver tykkere end det her, så tilsæt noget mere vand. Hvis det er for tyk, så bliver det simpelthen ulækkert at spise. Så. Så en håndfuld hakket mandler. Og lige en chat mandelmælk. Det er pivgodt det her. Velbekomme.